Hej Camilla, hvordan går det? Det er Camilla. Ej, er det rigtigt? Ej, helt ærligt, hvor er det sødt. Hvad hedder du så? Philip. Det lyder altså præcis som en, der hedder Camilla. Er du sikker på, at det ikke er dig? Ja. Kender du så en, der hedder Camilla? Nej. Jamen, det er også fordi, jeg er ny, og det er min første dag, og så ved vi ikke, hvad vi skal gøre, og så skal jeg altid spørge Camilla om noget. Ja, okay. Har du Camillas nummer så? Nej. Det har jeg så ikke. Ved du ikke bare en lille bit smule om kasseapparater? Nej. Slet ikke noget? Nej. Ej, okay, og hvad gjorde man så? Ved du så noget om kasseapparater? Nej. Ej, nu bliver jeg altså ked af det. Kender du ikke nogen, der har hendes nummer? Ja. Hvad? Kender du ikke nogen, der har hendes nummer? Nej, det tror jeg ikke. Jamen, det er også fordi, jeg er ny, og det er min første dag, og mit marsvin døde går. Okay. Ja, det er helt vildt svært at miste. Kender du det? Nej. Jamen, det er fordi, det er min første dag, og Camilla, hun er syg, og kasseapparatet siger sådan en høj lyd, og det vil slet ikke åbne. Men hvorfor siger du alt det her til mig? Ej, helt ærligt, hvad gør vi så? Ej, hvad gør vi? Ej, hvad gør vi? Ej, hvad gør vi? Ej, Camilla. Det er Camilla. Men Camilla, altså det er fordi, der er en, der gerne vil købe kærnemælksfund med mælken, er ikke kommet endnu, og hvad gør vi så? Du har fået forkert nummer. Ja, okay. Ja, det kender jeg godt. Ej, helt ærligt, Camilla, hvorfor siger du det?